Det var som bare. Ja, kom nu, kom nu. Nu er der hårene, mand. Ja, hvad fanden, det er jo en skolevogn. De skal jo lære det først, ikke? Nå, for... Nå, nu går den helt i stå. Du er ikke lige stuet om. Vi er allerede et kvarter for sent. Nej, der er sgu helt udsolgt. Det må være en begynder. Første time. Nå, nu flytter han sig endelig. Jeg tror, det er en kæling. Ofte. Jeg er helt stilet. Plader. Kvinder kører sgu lige så godt som mænd. De bedste af dem i hvert fald. Altså, når de første lærer, der kører. Jeg siger statistikken. Ikke, jeg skal have fandme fået mange bajer, før jeg tør køre med en kvinde i hyrevogn. Jeg kørte nu ikke forleden. Der var ikke spor i vejen. Hun spærres imod. Jeg gik stødt og stille. Sød og høflig var hun. Så hun kørte godt ud til samme pris. Der er nu noget særligt ved kvinder. Hvor for fanden, hvad er der nu i vejen? De stopper bare for rødt. Du, hvis vi er hurtige. Hvad sagde jeg? Det er sgu en kælling. Nå, kælling vil jeg nu ikke sige. Hej, hovedskat! Lad os ind i profil! Er ikke din kone? Jo. Og hvad så? Ikke noget. Jeg vidste bare ikke. Du har ikke fortalt mig. Det skulle jo være en overraskelse. Ja, det er sgu også længe siden, jeg er blevet så overrasket. Og heldig suppe forresten. Mm. Synes du? Ja, den har jeg været heldig med. Det er dåsesuppe. Dåses? Ja, det er nu ikke så tosset, en dåsesuppe at være. Den har jeg været heldig med. Men for at vende tilbage til sagen. Jeg er træt af at sidde hjemme og syg. Du er aldrig hjemme, og når du endelig er hjemme, er du ikke hjemme, så sidder du over i rottehullet. Og drengen er næsten heller aldrig hjemme mere. Hvad er jeg ikke? Hvem er så, der sidder her? Nå ja, til spistiden, så er I flink til at komme begge to. Men ellers, kan I ikke forstå mig? Jeg har lyst til at komme ud af min trumrum. Prøv noget andet. Få nogle impulser. Impulser? Hvad skulle det være for nogle impulser? Jeg har tænkt mig at køre hyrevogn. Ha! Det får du nok dit hyr med. Nej, jeg kan altså ikke fordrage dåsesuppe. Men ned gled den da. Hold kæft. Vi har også talt om, at vi gerne ville købe et lille sommerhus, ikke? Ja, ja, jeg forstår dig godt. Jeg forstår dig bare ikke. Hvad forstår du ikke? Nej, nu må du ikke misforstå mig, men jeg tror ikke rigtigt, det ligger for dig. Og at køre bil, mener jeg. Du har selv fortalt mig, at der er færre ulykkesbilister blandt kvinder end blandt mænd. Statistikken viser... Jeg skider med statistik, men lad os nu se bort fra statistikken et øjeblik. Jeg går og vende tilbage til den senere. Den løber sgu ingen vegne. Det, jeg mener bare, er, at der kan ske så meget. Jeg er vel ikke mere udsat end alle andre. Hvis du vil køre hyrevogn, ikke? Vent bare, til du ser på forsædet med sådan en fuld stodder, og han begynder at græmse på dig, eller det, der er værre. Skal vi ikke holde lidt ind til siden, frøken, sådan sludder lidt, ikke? Jeg har masser af tid. Bare lad uret tække. Man skal nyde livet, mens man har det. Jo, jeg kender den type. Hvorfra kender du den type? Det skal jeg simpelthen sige dig. Det er nemlig noget, en menneske kender. Undskyld, det er jeg nær glemt. Det er jo også, fordi du kommer ud mellem mennesker. Jo. Ja, nu vil jeg altså også ud og lære menneskene at kende. Åh, det er ikke nødvendigt. Du kan bare spørge mig. Jamen, det er jo heller ikke aktuelt foreløbig. Først skal jeg se at få det kørekort. Hvornår skal du op? På torsdag. Første gang? Nej, det er vist fjerde gang. Fjerde gang? Ja, der kan man se. Det er forskelligt, som folk har tag på det. Jeg bestod med det samme. Nå ja, men det er jo også noget sværere i dag, end det var i bilens barndom. Hov. Hvor gammel skal man være for at flyve helikopter? Helikopter? Var det ikke en knaller, du ønskede dig? Jo, men da jeg spurgte, om jeg måtte få en knaller, når jeg blev 16, sagde du, at jeg skulle være glad, hvis jeg fik en ny cykel. Så tænkte jeg, hvis jeg beder om en helikopter, får jeg nok en knaller. Der kan du se. Man kan lære noget om livet og mennesken inden for sine egne fire vægge. Der er simpelthen ingen grund til at styrte sig ud i erhvervslivet af den grund. Oh, det klarede jeg meget godt, gjorde jeg. Synes I? Jeg bliver forvirret, men ved du hvad, det er også, hvad jeg tænker på, om det er den samme motorsovkyndige som de andre gange. Ja. Han gjorde mig altså hele ud af flippen, ikke? Ja, den gamle. Ja, han gammel.
Jamen, han har også lavet mange dumpe. Han lavede næsten alt sammen dumpe. Gør han det? Ja. Det er da frækt. Ja, men nu kommer der en ung enveer, vi skal have op til i morgen. Nå, det var dejligt. Klokken 10, husk det. Klokken 10, ja. Og så er der heller ikke så meget trafik, vel? Nej, det er ikke. Jeg er så nervøs for, om jeg ikke får sovet i nat, for man, ja, man bliver helt forvirret, hvis man ikke... Men han har en del af, at han vil have, at man skal vende sig om, ikke sandt? Nå, jamen det har de lært, men det kan jeg godt finde ud af nu. Det synes jeg går meget godt. Uden at se dig selv i spejlet, så kan jeg aldrig være. Nej, altså. Hurtigt op, og så, og så ind på banen. Sådan. Ja. Jo. Ja. Ikke for langt, og så op. Ja. Jamen, jeg kunne da aldrig finde på at se mig selv i spejlet, det mener jeg godt. Er det i dag, hun skal til køreprøve? Nej, først i morgen. I dag er det bare sådan en opfriskningstime. Hvad er du så bekymret for? Jeg kan sgu ikke rigtig lide det. Men Ellen er sgu alt for ung og uerfaren til den slags. På den anden side er hun jo heller ikke pure ung længere. Man skal sgu helst være ung, når man tager kørekort. Reaktionsevnen skal være tip-top. Jeg var 35, da jeg tog kørekort. Og jeg var 36, da jeg åbnede rottehullet her. Det er jo også noget andet med dig. Du er jo... Enke, ja. Og det er noget af det bedste, der er overgået mig. Ja, ikke fordi min mand han var som sød og rar. Han var den gamle skole, forstår du. Jeg skulle helst gå derhjemme og nusle og pusle og sysle. Han var sgu så stolt af min vaniljekrans. Han roste mig sådan, så jeg rødmede ved det. Jeg lagde hele mit liv an på vaniljekrans. Så jeg måtte ikke tage køreprøve, og jeg måtte ikke tage halvdagsjob. Jeg skulle ikke ud og besmittes i det vilde liv. Så jeg... Jeg havde ikke andet at gøre end at knokle løs med vaniljekransen i læsevis. Så må du være helt ekspert efterhånden. Nej, du, jeg kom helt ud af øvelsen. Jeg har ikke set en vaniljekrans de sidste 12 år. Næh, du, da jeg først kom til at stå på egne ben, så opdagede jeg, at livet er ikke lutter vaniljekranse, heldigvis. Og så var det om at komme i gang med at indhente det forsømte. Skål, du gamle. Det er sgu pragtfuldt, Emma. Gud, ja, så. Det er vi sgu alle sammen. Jeg bare vil give jer selv lov til at være det, og hinanden lov til at være det, ikke? Det er nu min livsfilosofi. Det kan godt være, at den er skrubt forkert, men det kan ikke tage mig af. Jeg tror, den er rigtig nok. Den er i hvert fald god nok til mig. Så, tror du nu også, du kan leve op til det? Ja, hvorfor ikke? Du er da ikke meget for at lade lillemor hente inspiration uden for hjemmet. Nej, det er ikke det. Jeg tror, hun kunne blive en pragtfuld taxichauffør en gang med tiden. Er du bange for, at hun skal blive for selvstændig og finde ud af, hvad hun dur til? Nej, det er heller ikke det. Så er du måske bange for, at hun skal finde ud af, at der faktisk findes andre mænd ude i verden, der er næsten lige så spændende som hendes egen Olsen. Nej, det er slet ikke det. Det kan hun sgu læse om i ugebladene. Jeg hører ikke til dem, der bliver jaloux i tide og utide. Heller ikke i tide? Nej, især ikke i tide, altså heller ikke i utide. Både hverken eller enten. Ah, det er bare en skolevogn. Det er ikke noget til mig. En skolevogn? Det skal nok gå i morgen, fru Olsen. Bare nu husker det med koblingen. De må være lidt mere følsomme, når det skifter gear. Det er nemlig en lille smule i dag, ikke? Jeg ved det godt, men jeg blev pludselig så forvirret. De vil måske gerne have, at jeg ikke er med i vognen, når de skal op i morgen. Nej, jeg føler mig mere tryg, når de er med. Godt. Jamen så på gensyn da. På gensyn. Om ikke at blive jaloux i tide og utide. Nå, nej. Skal du ikke drikke ud? Du har en helt bare stående. Din kone er lige gået op. Tænk, hun sådan skal have kørekort. Hvorfor holdt det hemmeligt? Skal I så have bil? Hvornår skal hun op til køreprøve? Altså, det må være så undskyld, Olsen.
Olsen. Han gik lige forbi mig uden at hilse, og da jeg kom til at vælte kuglen ned, så røg han ikke hovedet af mig, som han plejer. Han hverken så eller hørte noget. Han var helt bleg. Har han været hen og tale med skattevæsen eller sådan noget? Nej, han har været hernede. Du, han har ikke engang drukket sin øl. Er han blevet hellig eller syg? Skinsyg måske. Han så sin kone til afsked med kørelæren. Det er da så også en flot fyr. Ah, jeg så ham også flydebolle, hvor herre bevares. I kvinder ser for meget på det ydre, men det er det indre, det kommer an på. Hvorfor ser du sådan på mig? Hvorfor siger du ikke noget? Jamen, hvad der er i vejen? Sig dog noget. Var det med vilje, du lå dig dumpe de første tre gange? Med vilje? Hvad mener du? Jeg mener, så du kan holde forbindelsen ved lige med ham. Din kørelærer. Jeg har måske ligefrem aftalt, at du også skal dumpe i morgen. Du er en jaloux. Mig jaloux? Jeg er bare lidt interesseret. Er du noget galt i det? Vi er jo da gift. Endnu. Jeg havde håbet, vi kunne vente med at snakke om det til i morgen. Efter køreprøven. Jeg er nervøs nok i forvejen. Jeg havde troet, du kunne berolige mig lidt. Jeg skulle altså berolige dig. Han skulle opmuntre dig. Ja, ja. Og fremme Mads med og bedst. Okay, jeg er måske nok lidt forelsket i ham. Er du forelsket i ham? Ja, ligesom jeg tidligere har været forelsket i nogen, uden at du lagde mærke til det. Ja, det er du vel også selv, uden at jeg lagde mærke til det. Mig? Jeg ikke. Nå, sjældent gang måske. Så er vi kvit. Kvit? Ja, kvit, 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 lad mig så være i fred. Jeg kunne bare godt lide at vide. Kan du ikke sådan lide mig mere? Lad nu være med at spørge så dumt. Ja, det er så dumt at spørge om. Ja, det er det måske. Jeg bliver i hvert fald ikke meget klogere af det. Jeg siger dig, at han fulgte hende helt ned på gaden, kyssede hende på kinderen og bestående og vinkede efter hende, som om hun skulle ud på en længere jordomsejling. Jeg har aldrig set noget lignende. De har dog været gift i 14-15 år. Ja, der er mere mellem himmel og jord, lille Maja. Hvad mener du med det? Ja, det jeg siger, der er mere mellem himmel og jord. Jamen mere end hvad? Ja, mere end... Ja, det kan jeg virkelig ikke lige huske, men det er der. Altså, det er noget, Shakespeare har sagt. Nå, ham... Ja, så må der være noget om det. Du har ikke tænkt at drikke den der her, hva'? Nej, nej, det er en gave. Nej, gud, det er næsten alt for meget. Nej, det er til Ellen. Eller rettere sagt, blomsterne er til Ellen. Hvis hun består køreprøven, så skal jeg have whiskyen. Ja, og hvad så, hvis hun ikke består? Ja, så er det mig, der skal have whiskyen, når hun får blomsterne. Den har du regnet godt ud, hva'? Jeg har ikke lukket døje hele natten. Jeg vil sådan ønske, hun bestod. Det betyder så meget for mig. Man ved ikke, hvor meget det betyder, før man en dag står midt i det. Jeg ved ikke, om du forstår, hvad jeg mener. Jo, jeg tror godt, jeg forstår det. Skal jeg hente en øl til dig? Jeg har hverken fået vådt eller tørt hele dagen. Måske lidt tørt, men ikke noget særligt vådt. Måske kunne godt pine en enkelt øl i mig nu. Må jeg sætte mig? Eller vil du helst være alene? Sæt dig bare, Maja. Du er god nok. Bare du vil være rar og holde kæft. Jeg vil gerne sidde og tænke lidt. Hvad tænker du på?
livet. Nå, det er også et meget interessant emne. Der kan siges både for og imod. Jeg bad dig holde kæft, Maja. Rolig, Olsen, rolig. Ikke? Jeg siger jo ikke ord. Jeg vil bare hjælpe dig lidt og glæde med at tænke. Der er jo. Hun ser nu ikke glad ud. Du har ret. Så har hun altså bestået. Hvad? Jeg er tilbage om et øjeblik. Tillykke med kørekortet, fru Olsen. Dengang var det helt perfekt. Jeg synes ellers aldrig, at jeg har været så nervøs som i dag. Det kunne man bestemt ikke mærke på. Tænk, jeg var ved at skrige flere gange, men jeg tror, det hjalp, at de sad der på bagsædet og fulgte det hele. Det glæder mig virkelig. Nå, men nu er de vel glad for, at I skal se mig. Ja, det er da klart. Jeg er henrykt. Så, nu må de ikke. Nu må da ikke sådan lån vildt om til glæde. Tak. Det er jo bare reaktionen bagefter. Skal jeg køre dem hjem? Nej, ellers mange tak. Jeg trænger til at gå lidt. Farvel. Tillykke med kørekort. Hun skal passe på blomsterne. De er til mig. Og en flaske. Hvor er du sød. Nå ja, men flasken var nu nærmest til os begge to. Værsgo, husets bedste konjak. Tag selv lige med, Emma. Ha, tusind tak, det er næsten alt for meget. Jeg må også kun næsten. Jeg henter lige et glas. Det ser man mange år siden, jeg har drukket konjak. Det er synd, man kommer ud af vandet med den slags, næsten før man rigtig er kommet ind i vandet. Emma, tag et glas med til mig. Nå, jamen, det var ellers ikke sådan ment. Men lad gå da. Skal vi nippe? I ser jo helt nyforlovet ud. Og blomster og konjak. Og jeg kan huske, da I flyttede ind for mange år siden, lige nygifte. Der så jeg også på hinanden, ligesom I gør nu. Ja, det vil sige, det var bare meget værre. Meget værre? Jo, når I sådan gik hen ad gaden og så hinanden ind i øjnene, så stødte I hende i lygtepæle og postkasser. Der var altid en af, der havde plaster på. Det har jeg da ikke så meget mere. Nej, der bliver lidt længere mellem plasterne med årene. Det kunne være, at vi skulle se at få noget plaster i huset igen. Det er i orden. Vi skal måske have en enkelt til. Ja, så gerne. Er det rigtigt, du vil være hyrevognschauffør? Jeg ved ikke rigtigt. Det var meningen, men trafikken i den indre by er så håbløs. Så ja, du må selv bestemme. Jeg skal ikke blande mig. Jeg har tænkt på noget andet. Noget andet? Hvad er det? Er det meget svært at tage trafikflyvercertifikat? Mm-hmm.